Og så vil jeg da lige sige, at nu skal vi runde af med aftens sidste punkt. Og det er vores allesammens Anders Stjernholm. Er han i lokalen? Han er derovre, ja. Jeg tror, han sad et andet sted. Og så griber vi det lidt mere. Så skal vi... Så skal vi hjem igen, om man så må sige. Anders, ja, vi havde egentlig dikteret, at han skulle snakke om sin tid på borgen, men altså borgen, det minder også om ordet boring, og Anders, som den lille energi, han er, så har han jo lavet rav i den igen. Jeg ved ikke, om han fulgte med på Facebook i går. Så det bliver nok noget i retning af det, som Anders han vil komme og gøre sådan nogle tanker om her til sidst. Så giv en stor hånd til Anders Stjernholm. Hey! Jamen det er jeg næsten ked af det her. Fordi I ved godt, hvad jeg tænker, og jeg havde også lyst til, at vi skulle have flere spørgsmål til Abdul. Det kan jeg godt være. Kan vi nå at spørge ham, ikke blot om I må komme i moskeen, men om en repræsentant fra artistisk selskab må komme og tale i moskeen? Der er en distinkt forskel på de to spørgsmål. Vi kan lige nå det. Han står ude i baren. Vi må ikke komme og tale. Vi fik ikke taletid. Vi får ikke taletid. Nå, okay. Så drømmer jeg videre. Men ja, som Simon nævner, jeg har været ude og blande mig lidt igen. Og det her har fået mig til at tænke på netop, hvorfor det er lidt svært for os at få taletid på Christiansborg. Fordi det, vi kan mærke lige nu i debatmiljøet og i det politiske miljø i Danmark, det er, at religionskritik som et hele er ikke særlig velkomt. Der er ikke nogen, der har lyst til at tale om generelt, hvorvidt religion har en plads i hverken det politiske system eller det kulturelle. Fordi det bliver for tåligt, det bliver som en dårlig julemiddag, hvor nogen ikke bryder sig om, at mormor er lidt små racist og sådan noget der, og man vil helst bare have fred. Så derfor har vi et problem, når vi går ud og siger generelt, hey, religion er lidt i vejen for os. Men hvis vi pinpointer specifikke tidspunkter, eller specifikke debatter, og lige gør opmærksom på, hey, har I bemærket, at det muligvis er religions skyld, det der, så har vi en chance. Altså, vi er lidt nødt til at springe ind i slipstrømmen på et udbrud fra en anden cykelrytter, for at bruge en cykelanalogi. Så når nu for eksempel, at Abdelaziz Mahmoud, han går ud og viser, hvor svært det var for ham at springe ud af skabet som homoseksuel og muslim, så er det, vi har en mulighed for at nævne, kan vide, hvorfor det er så svært at være muslim og homoseksuel? Og nogen står og siger, det er et kulturelt problem, og så kan vi måske sige, der er også en bog, man kan kigge i, det kan også godt være, det er snyd. Det har jeg nævnt før det her, ikke? Og det er lidt det, som jeg synes er vigtigt. Fordi vi kan ikke, det er svært med den generelle debat, og jeg kan prøve at nævne Abdelaziz Mahmouds historie er, at han sprang ud for et par år siden faktisk i programmet Familien fra Lærkevej, og nu skildrer han så i de her nye programmer, hvor svært det var at træffe den beslutning, hvordan det var at kommunikere med hans familie og omverden omkring beslutningen. Og selv Abdel kalder sig stadigvæk muslim, og så videre, jeg tror, hvis man satte sig ned og talte med ham, så var han nok... temmelig kulturmuslim, som han selv vil kalde det. Jeg har svært ved at se, hvor meget han egentlig tror længere. Og han må også godt selv forstå, hvor meget den homofobiske kultur, han færdes i, skyldes religionen. Især efter, som hans kæreste, Andreas Æbelø, selv er opvokset i et meget indre missionsmiljø, og har oplevet at prøve at blive omvendt terapeutisk af en folkekirkepræst. Altså, de to om nogle ved, at det er en til en nærmest den samme situation, de har stået i. Der har været nogle mennesker, der har troet på en gammel bog, og derfor kunne de ikke acceptere, at de der drenge var homoseksuelle. Og så er det jo, altså med Abduls ord faktisk, at der er grund til at prøve at vække homoseksuelles opmærksomhed omkring det her, og den generelle befolkning opmærksomhed omkring det her, fordi det er jo ikke nogen berettiget kritik, de homoseksuelle får af de religiøse miljøer. De føler sig til gengæld hånet, spottet og latterliggjort. Og som jeg kan forstå på Abdul, så er det ikke noget, vi bryder os om. Så skulle vi ikke prøve at sige fra, når en eller anden, undskyld, men nu er det jo så det her med, at det er et fjols eller ej. Der er sket det, jeg lavede en video og talte til unge muslimer, unge frikirkekristne, og sagde, hey, de her gamle imamer og præster, de ved ikke, hvad de snakker om.
Fordi de gætter. De gætter på, at deres gud findes, de gætter på, at bogen holder, de gætter på, at Lot fandtes i byen Sodoma, og at der blev røvpulet for meget til, at Gud brød sig om det. Eller en røvpuling er jo for meget til Gud i de fleste øjne. Og så smadrer han det hele. Alle de her gætterier strukket sammen betyder, at homoseksualitet er forkert. Og derfor kaldte jeg så præster og imamer for fjolser. Og senere valgte jeg at undskylde for at kalde dem fjolser. Jeg kunne godt lide den video, jeg havde lavet, men lige det ord synes jeg var for meget, fordi jeg vil gerne møde mine modstandere, og jeg er i alternativet af det der hippie-go-hej. Men så efterfølgende bliver jeg gjort opmærksom på, hvor korrekt et navnord, jeg faktisk har brugt. I det, at fjols ifølge ordbogen defineres som, og nu er jeg lige nødt til at læse op. Og netop nu fucker ordnet med mig. Jamen, jeg havde egentlig siden åben, og så kom min tommelfinger til at ramme den her. Ja. Og en svag telefon. Åh, nu må jeg snyde jer for definitionen, det er jeg virkelig ked af. Men det viser, at det er en person, der er lidt uvidende på et dårligt grundlag, og som opfører sig ubetænksomt. Og der kan jeg da godt se, at det passer rigtig godt. Det var dog virkelig irriterende, men balladen er jo den moderne fortolkning og forståelsen af ordet. Den er ikke god, og så bliver man anset som endnu en gang en provokerende type. Og det er jo helt forkert. Men det jeg sådan ligesom synes, er det vigtigt. Tak, Sonny. Jeps. En person, som mangler kundskaber eller evner på et bestemt område. Eller en person, som handler eller opfører sig ubetænksomt eller dumt. Balladen er jo, at personerne her regner med, at de har kundskaber og evner på et bestemt område, og de regner med, at de opfører sig betænksomt og begavet. Men det er jo klart, der er intet fjols, der er fjols i deres egne øjne. Det har Michael Schødt også gjort opmærksom på. Så havde de campaignet tidligere for at få stemmeret dengang i 1915, hvor fjolser fik stemmeret sammen med Fruentimmer og andre. Men det er som om, fjolser har ikke nogen lobbygruppe selv, fordi der er ikke noget fjols, der vil stå ved det. De mangler noget selverkendelse, men det er jo netop, fordi de er ubetænksomme. Men nej, altså jeg fortryder faktisk stadigvæk brugen af ordet fjols. Det vil jeg sige, fordi det handler om at prøve at komme ind til bare nogen. Når vi så har den her debat om, at homoseksuelle har dårlige vilkår, så er det, vi har muligheden for at komme og sige, ja, hvorfor har de det? Når der kommer en debat om, at kvinder i frikirker eller i muslimske miljøer er underlagt mænd, så er der en grund til, at vi kommer ind og siger, ja, har I bemærket, hvad det kan være? Måske de der 8-39 steder i de her tekster, hvor der står, at de er mindre værd end mænd. Det er det, vi skal. Det er det her med, jeg har nogle gange tænkt over det i alternativet, når vi... Øj, det var fandme en høj ringetone. Når der endnu engang er en politisk debat omkring, ej, vi må gøre noget ved homofobien, eller vi må gøre noget ved ligestillingen osv., så det føles som om mennesker, der står og prøver at beskære en plante, og vi andre står og prøver at pege på roden, og siger, vi kunne da også bare lige, så slipper du for det hyr hver forår. Og så har der været meget debat på Facebook, hvor folk har sagt, jamen Anders, de unge muslimer, de unge kristne, de kommer ikke til at forstå dig, når du siger det på den der måde. Fordi de vil ikke lytte til sådan og sådan, og når man siger, at nogen er fjols og sådan noget. Du er nødt til at gå ned i deres tekster og så videre og forklare dem, hvorfor det er. Og jeg kan godt se det, men det er jo ikke mig, der skal gøre det. Jeg er ikke typen, der ligger inde med antigudsbeviser, som er det, du nogle gange håber på fra mig, Johannes. Men så er det så, jeg har tænkt over én ting. Og det blev jeg lidt inspireret af på grund af Simons Anani-indledning. Der er et, det er ikke et antigudsbevis, men det er et bevis på, at hvis Gud findes, så er han som minimum biseksuel. Det kommer nu her, mit bøssegudsbevis. Nu ved jeg ikke, hvor mange homoseksuelle mænd, der er herinde, eller mænd, der har oplevet at få en prostatastimuleret orgasme. Nu er der et par stykker, der allerede står i. Og endnu flere officielt. Men når du får stimuleret din prostatakirtel, som sidder 5-8 cm oppe i endetarmen, eller det er den vej, du kan komme i nærheden af den, så er orgasmen anderledes. Ikke blot følelsen, men selve ejakulationen er anderledes på to specifikke punkter. Nummer 1,
du sprøjter ikke så meget, du fyrer det ikke afsted, det vælter bare lige så stille ud, som oftest i hvert fald vælter det bare lige så stille. Det er sådan en dovent vandfald, det er ikke nogen... Og ting nummer to, sæden er anderledes i kvalitet. Den er ikke lige så klistret, der er ikke lige så mange sædceller i, det er mere bare sekret. Og der er også noget, der tyder på her, at kroppen er indrettet til at spare på sædceller, og indrettet til at spare på energien med at sprøjte skidtet afsted, når den bliver stimuleret på den her måde. Og der er to muligheder på, hvordan det kan være sådan. Enten er der den, jeg tror på, nemlig at vi evolutionært har banket forskellige ting op i bagen i millioner af år. Fra før vi blev homo sapiens, har vi været aber, der har taget lige den pind, der passede. Og nu, i dag, så er det jo alt fra shampooflasker og hjørneflag, og jeg ved ikke, hvad der forskellige læger kan fortælle om, at de skal operere ud af mennesker. Fordi det giver den der ekstra fornemmelse. Og derfor igennem millioner år, så er det de herner, der har sparet på sædcellerne og sparet på energien, så de kunne bruge dem, når de skulle prøve at befrugte nogle hunder, der har kunnet videregive deres gener. Og derfor har vi i dag den her skidesmarte indretning, hvor prostatakirtlen er klar over, den her udløsning skal nok ikke bruges til reproduktion. Det er ikke for at give prostatakirtlen bevidsthed. Jeg prøver ikke at antropomorfisere et lille bitte organ her. Men det er den ene mulighed. Det er den ene. Kun den ene mulighed. Fordi der er jo som altid to forklaringer. Mulighed nummer to er jo, at vi er skabt i Guds billede. Og at Gud selv er udstyret med en udmærket prostatakirtel 8-5 cm op i endetarmen, og han ynder at blive stimuleret i den. Ergo, hvis Gud findes og har skabt mennesket, så er manden glad for røvpuling. Men ja, jeg har ikke tænkt mig at forsøge at nå de unge muslimer og kristne med mit homogudsbevis. Men jeg er glad for, at I fandt det underholdende, og var glad for den her gudløse torsdag. Tusind tak, fordi jeg måtte tale til jer. Ja, det var så aftens morale. Så ved jeg, at vi lærte det også. Der er ikke andet at gøre nu. Jeg vil ikke sige apropos onani, det bliver for meget nu. Det tager vi i tema uger om på et eller andet tidspunkt. Bare sige tak, fordi I kom. Det er slut for aftens program. Dejligt at se, at der kommer så mange her, og det må jo betyde, at I får noget ud af det. Næste gudløse torsdag, den kommer den 7. i 6. den 7. juni. Og på programmet har vi indtil videre Poul Madsen, chefredaktør for Ekstrabladet. Jeg har desværre lige fået et afbud fra Kasper Holten, som jo instruerer Book of Mormons. Det kunne altså være sjovt at lave sådan et tema om medier, satire og hellige køer, men det kan vi måske gøre en anden god gang. Så vi er i gang med at lægge programmet fast, men det er i hvert fald den 7. juni, og Poul Madsen han kommer. Så indtil da, have det rigtig godt, og tak fordi I kom.